Jobmanageren spiller en særdeles vigtig og også strategisk rolle i en projektorienteret virksomhed, som den vi står i nu. Omkring funktionaliteten i Jobmanager, netop i forhold til en projektorienteret virksomhed, er netop det her omkring selve tidsregistreringsdelen af det. Du kan registrere ind på forskellige jobs i forhold til de projekter, der kører. Og til allersidst, så kan man så også generere et løngrundlag i hele den her datafangst. Den værdikæde, der ligger i den her datafangst, der vil man både, som hvis jeg var medarbejder, så vil jeg hele tiden kunne se, jamen, hvornår har jeg lavet mine forskellige stemplinger. Og det er det, der danner løngrundlaget senere hen. Det kan jeg følge med i. Er man projektleder, værkfører eller beslutningstager i virksomheden, så har jeg også hele tiden mulighed for via anvendelsen af Jobmanager at følge med i den datastrøm, der ligger omkring tidsregistrering og også materialeregistrering. Det gør, at man hele tiden får en opgørelse af, skal vi sige, i de igangværende arbejder på projekterne, sådan at vi rent økonomisk har et godt beslutningsgrundlag. Det gør netop som medarbejder med at komme og gå, der følger med i den proces. Som mellemleder, der får jeg hele tiden en økonomisk opfølgning på min tid, altså lønkost og materialer. Og til allersidst, rent administrativt, både som lønborgerholder, eller som projektleder, eller som administrerende direktør, så har jeg faktisk et fantastisk godt beslutningsgrundlag, der kommer fra den datafangst, der sker igennem Jobmanager.